Der er netop kommet en afgørelse i sagen om udvidelsen af Skovvej, vejen ned til Strandparken og museet. Ishøj Byråd fik medhold i forhold til beboerne, som havde klaget til Naturklagenævnet over udvidelsen af Skovvej. Den 5. september 1995 besluttede byrådet at udvide Skovvej, således at der på stykket fra Strandvangen op til krydset ved Strandvejen skulle være to baner. Det var selvfølgelig byggeriet af Arken, som nødvendiggjorde denne udvidelse af vejens kapacitet. Beboerne klagede over en lang række punkter i forbindelse med vedtagelsen af vejudvidelsen, men en del af punkterne falder uden for, hvad Naturklagenævnet kan tage sig af. Blandt de ting, som falder inden for nævnets område, er, om der skulle have været vedtaget en regionalplan. Sådan en plan ville nemlig kræve en særlig vurdering af vejudvidelsens miljøpåvirkning, det vil sige luftforurening og støjgener fra den ekstra trafik på vejen. Men hertil siger Naturklagenævnet, at det ikke kan antages, at vejudvidelsen vil medføre, at trafikken stiger til mere end 10.000 køretøjer per dag, og så skal der ikke laves en regionalplan. Beboerne ville også gerne have vedtaget en lokalplan, men det medfører vejudvidelsen ikke krav om ifølge Naturklagenævnet. Byrådet vedtog i forbindelse med vejudvidelsen også en dispensation fra byplanvedtægten. Her er Skovvejen nemlig angivet til at have en bredde på 12 meter, og det er jo ikke nok til tre spor. Igen får byrådet medhold af Naturklagenævnet. Alle dispensationer og de procedurer, der findes om, hvordan naboer til vejen skal orienteres, er blevet overholdt til punkt og prikke. Beboerne havde også klaget til Tilsynsrådet og Trafikministeriet, men heller ikke her har man fundet anledning til kritik af byrådets afgørelse.